Jeg hedder Simon Løffler, jeg er komponist. Jeg er begyndt at lave instrumentkoncepter for cirka 7 år siden, hvor der indgår ganske meget mekanik. Og det handlede grundlæggende om at altid starte forfra, helt fra starten af. Således at jeg først konciperede et instrument, og så konciperede jeg, hvordan man spiller på det instrument, og så skrev jeg musikken. Altså det var en slags meget sådan tilbage til rødderne tilgang til musik som sådan. Selvfølgelig ud fra en forestilling om, hvad for en slags musik jeg vil lave også. De 2 ting hænger på en måde sådan lidt uløseligt sammen. Jeg forsøger her på det seneste at spille musik som et dyr. Og det vil sige, at jeg prøver at krænge ud af den ham, som er den menneskelige, vestlige, musikalske ham, hvor man spiller på et instrument, som er bygget i forvejen, og det gør man så pragmatisk som muligt. Et vestligt instrument er som regel noget, som er lige her ved fingerspidserne, eller her eller sådan noget. Og jeg forsøger mere at kropsliggøre en form for instrumental tilstedeværelse på scenen. Og dyret, det er igen noget med at komme tilbage til noget meget basalt. Ganske mange dyr er musikalske. Og de bruger en form for æstetisk adfærd som en slags imitation eller territorial markering osv. Og jeg mener egentlig, at menneskelig musik har det samme ophav. Det er bare blevet rundet af en kulturel og civilisatorisk proces over mange tusind år. Men jeg kan godt lide at prøve at tænke tilbage til begyndelsen på en måde. Og træde ind i dyrets sted på en måde, og være et dyr på scenen. Min første år på konservatoriet, jeg var sådan meget træt af den klassiske musikerrolle, hvor kroppen er passiv, og instrumentet er der, hvor det sker, så at sige. Og jeg vil ligesom gerne engagere det hele. Og det er der også rigtig mange musikkulturer, der har indbygget i sig, altså at man spiller med hele sig selv. Men vestlig koncertsalsmusik er jo blevet sådan en underlig størrelse, hvor lytning er blevet så vigtig, at man ligesom skal sidde musestille, og det hele handler om tonen, som bliver spillet og så videre, ikke? Og det ligger simpelthen ikke til mig, det har jeg ikke gjort. Så helt fra starten af har jeg gerne ville kropsliggøre musik mere. Simpelthen, så det ligger nok som en rød tråd. Jeg er jo også en meget, meget vestlig komponist. Jeg er virkelig uddannet benhårdt i den tradition. Men netop derfor er det nok den, som jeg forsøger at arbejde mig lidt væk fra på en måde. Ligesom en slags fadermor. Ja.